Hej og velkommen til. I dag skal vi lave smag på noget amerikansk slik. Og vi har Rune med som gæst. Og vi starter med at beanboost lidt med det der hjul der. Det er 3 runder. Og vi har en speciel regel, mig og Rune. Man skal sluge. Er du helt sikker? Ja, 100. Og hvis man ikke sluger dem, så finder det. Så skal man ned en bræk. Ja, hvis man kan finde en. Ja, hvor meget er der? Skal man tage 4 stykker? Ja, men det gør vi. Skal jeg starte? Ja. Stinkende sokker. Ja, stinkende sokker eller tutti frutti? Så Jeg tror, jeg skal have en stinkende sokker. Ja. jeg er ikke sikker. Luk den i øjnene der. Lidt. Nå, jeg prøver. Det blev buttered popcorn eller rådne æg. Yay! Den er nemlig også nem at sluge, ikke også? Yes! Perfekt. Buttered popcorn. Jeg synes heller ikke, den er god. Nej, det er den heller ikke. Det smager. Det føles som om, det sidder og æder. Det smager. Ej, det er godt nok trist, jo. Nå. Ja. Det sker bare ikke. Hundemad eller chokoladepudding? Den her kommer altså til at spille ud. Nej. Okay. Vent til de brækker sig. Så skal jeg have et ekstra spænd. Nej, ikke igen. Hundemad eller... Ja. Er det ikke hundemad? Jo, det er lidt hundemad. Nu vil vi have heldet med mig. Ja. Den er rigtig dårlig. Kom så, ind i munden. Skål. Den. Stop. Nej. Det var dig, der fandt på reglen. Er det ikke dårligt, regel? Nå, men ikke bare ikke med hundemad. Alt andet. Nå, det er bare lidt røven. Sådan. Okay. Den skal. Hundemaden. Fersken. Safety. Fersken. Man bliver sådan lidt nervøs, ikke? Nej. Stinkende. Stinkende sokker eller den anden. Og vi undskylder meget kvaliteten. Vores kamera, det gad ikke rigtig filme, så vi er nødt til at filme på en iPad. Det smager gær, ikke? Jo. Det smager virkelig meget gær. Nej, jeg prøver at sluge. Det går det. Det slutter altså ikke mere. Det er stadig knap. Nå. Sidste runde ud over min ekstra. Hundemad. Men der er da ikke nogen af os, der får chokoladepudding nu. Nej. Jeg ved bare, det er hundemad. Er det chokolade? Ja. Ja. Det er hundemad. Jeg ved det ikke. Den smager bare ikke godt. Okay, jeg prøver. Kan I se? Fuck. Lortefinger. Nej. Smørpopcorn eller rådne æg. Ja. Er det ikke 2 af dem på? Jo. Så er det ekstra runde. Hvorfor tog du ikke tage det? Så glad. Hvordan kan du sige yes? Det smager ikke godt. Så er det sidste ekstra runde, fordi jeg fik... Nej, jeg får også en ekstra runde. Lime eller græs? Nej, lime eller... Nyslået græs. Nyslået græs, ja. Lime? Og det er jo god jo.
Ja. Der kom lige også en ekstra runde bare. Jamen, du skulle også sådan. Ja. Nej, der var lidt stinkende sokker der. Jeg tror, den landede på en stinkende sokker. Nej, det håber jeg fandme ikke. Den landede på stinkende sokker. Jeg så det. Nu kan man lyve. Ja, okay, det gør noget. Ja, det her det. Jeg tror ikke, hvad stinkende sokker. Jeg ved faktisk ikke, hvad det var. Hvad smager den af? Grøn mig en til. Det var det var stinkende sokker. Prøv at sluge den. Nå. Nå, hvad skal vi tage? Noget ekstremt surt, eller noget... Vi tager noget ekstremt surt. Noget ekstremt surt. Noget at skylle lugten ud med. Hvad tager du sådan en af dem? Så tager jeg den her æble her. Vandmelonskud. Ja. Ja, og dem på en skala. Jeg ved ikke, om den er ægte, men... Der står i hvert fald, den er ekstremt sur. Gør det. Fuck. Æble. Den er garanteret pisse sur. Jeg kan ikke åbne min. 2 sekunder. 2 sekunder. Sådan. Næn det. Nå. Er vi klar? Yes. Ja. Jeg kan ikke holde tilbage mere. Puha. Ej, hvor er det surt. Jeg har virkelig meget lyst til bare at spytte den ud. Hold it back. Men nu er den ikke sur, mand. Nej. Den første halve minut. Det er sur. Hvad er den her vaniljeøl her? Ja, vaniljeøl. Hvad kalder det vaniljeøl? Det er root beer. Root beer. God alkohol. Det smager meget. Det smager sådan lidt af det der Inka-tyggegummi. Det blå der. Inka. Inka, det ikke? Jo. Jo, godt. Ja. Ja. Hvad er det til? Cheetos eller noget Skittles? Skittles. Dessert Skittles. Jeg tror, jeg vil prøve. Hvor mange er der? Jeg tror, jeg tager de her 2. Bare tag 4. Så er det bare smagløst. Den her, den røde, den smager af noget jordbær, tror jeg. Og den anden smager af orange, altså bare appelsin. Jeg har orange creme, jordbær. Og så har du blå. Jordbær et eller andet blå. Nej, det er blueberry. Blåbærtærte. Hvad? Blåbærtærte. Yes. Det er godt. Ja. Jeg har godt lide Skittles. Det er udmærket. Ja. Det er det. Det smager rigtig godt. Det er en lille billede der. Nu er det ikke god. Men det er faktisk lidt mærkeligt. Tag det. Kulturlandet. Ja. Hvordan? Ja. Så har vi lavet sådan en cheeto og monstervej. Cheeto. Så er det cheeto. Så er det lavet. Ja. Når jeg skyldes, så vi sætter den her. Flaming hot. Ja. Flaming hot. Det var forsiden på bilbuset. Det var sgu rigtigt. Sådan her. Vi tager bare. Og det er sådan nogle røde sataner her. I rødsak. Ja, det står der. Jeg synes, alt smager brækket nu. Det er efter, man har taget lidt dårligt nu. Nå. Monster. Har du fundet noget? Ja. Jeg tror, det er en meget speciel monster. Jeg har aldrig set den før. Der står
Hvad står der? Super blue, mega blue eller noget. Der står ultra blue. Ja. Blue skal du bro. Skal prøve. Dykker ind i det. Nej, jeg tager ikke meget gange. Godt. Ja. Det var sådan set det. Det er meget okay. I må meget gerne abonnere eller Gør hvad I vil. subscribe. Nej, det skulle det samme, er det? Jo. Jo. Ja, jeg har faktisk aldrig rigtig fundet ud af det. Der er mange, der siger begge ting her. Men jeg har rigtig fundet ud af det. Like, hvis du synes, videoen var rigtig god. Og jeg gerne vil se mere af den her slags. Og vil have Rune med. Og igen. Ja. Ja. Det var alt, vi ses efter det.